Det er jo utroligt klamt, hvad du skriver, det er det også alt sammen forkert og tåbeligt. Hvad var det, der var klamt? Jamen stort set alt. Tony, nu viser det sig, at der er en her i landet, som har russernes ører. Ja, det kan jeg forstå. Nemlig DF's forsvarsordfører, Marie Krav. Og derfor så har jeg givet Marie Kravs telefonnummer til dig. Ja. Så vi lige kan ringe hende op, for jeg har nemlig et bud på, hvordan vi kan ligesom bruge det der med, at hun har russernes ører. Det er Marie Krav. Hej Marie, det er Ture Tony fra P3. Hej. Vi er jo i radioen, og det er vi fordi, at vi har læst det her med, at russerne er vilde med de blogs, du skriver. Ja. Det er jo fordi, at du er mere venligsindet over for russerne, end måske den klassiske danske politiker vil være i sine blogs. Og så tænkte vi, at når nu vi endelig har russernes ører, det har vi jo ikke så tit, så var det dumt ikke også at bruge det til noget. Så derfor har jeg nogle bud på, hvad din næste blog kunne handle om. Så kunne du lige vende tommelfingeren op eller ned. Den lyder sådan her. Vi danske kvinder elsker de maskuline russiske mænd, og intet er så maskulint som to mænd, der har sex med hinanden. Så får vi hyldet den russiske mand, og vi får skubbet lidt til deres nogle gange lidt forkvaklede stereotype kønsbilleder. Kunne den ikke fungere måske? Det er jo utroligt klamt, hvad du skriver, det er det også alt sammen forkert og tåbeligt. Hvad var det, der var klamt? Jamen stort set alt. Altså, jeg kan slet ikke se, hvorfor der var noget af det, der skulle være hverken sjovt eller rigtigt. Altså. Men er det klamt, at to mænd har sex med hinanden? Ja, det synes jeg er klamt. Altså, det vil jeg meget nødt se på. Det, vil jeg, altså, det skal de have lov til. Men kan de ikke gøre det uden for min observationssfære? Jo, men det gør det vel ikke til klamt, bare du ikke vil se på det? Det var jeg jo sådan fremhæver. Altså, hvorfor skulle jeg det? Du sagde, at du skriver, at det er sex, at det har det. Det er det da ikke. Det synes jeg da ikke. Hvad er det så? Altså, det er noget til, det er sexet for dem, og det skal de have for sig selv. Ligesom de vil nok synes, det er klamt at se på, at en mand og en kvinde har sex. Så vil jeg, det synes jeg først også, at det synes jeg heller ikke selv er særlig interessant at se nu på, rettede, at gøre det, end at se på, ikke? Nu rettede du mig før, man kan meget, noget meget godt diskutere, hvad der er sex, men det er i hvert fald ikke sexet for en heteroseksuel, der hører om at eller se på, eller blive involveret. Der er ikke nogen, der siger, at det skal være sexet, jeg siger bare, at det er sex. Det er homoseksuel sex. Det er sex, det vil ikke dig, der definerer, hvad der er sex og ikke er sex. Det vi vil objektivt enige om, det er sex. Så kan man altid diskutere, hvem der er sexet for. Hvis du under på, hvad der er sexet, så tror jeg nok, at jeg har en vis indflydelse på den. Hvis jeg skulle lægge navn til, at jeg synes, det er sexet, dit og dit og dat, så er det jo en ret subjektiv vurdering, om det er sexet eller ej. Jeg forventer tommel. Det er ikke noget af det, du siger, ja. Jeg kan godt høre det tommelfingeren nedad til blogforslagene. P3.